Orsini, and this is my friend Tika, and over here is Puppy, and here we go with a classy monkey show. Maestro, please. Not tonight, I got a headache. Maestro, faster, please. Hold that, what is that? Hold that. Let's go. Whoa there. Okay, you in a lot of trouble. Let's go. Send out some of that now. Hold it, huh? Late. Bang. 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 Shoot, I got the wrong monkey. That was very good. Let me shake your hand. That was terrific. I'll tell you, you are really something. And cut it out. Don't hit me so hard. We already got the job. Here, I got your favorite cookies. You're going to love these cookies. Eat it. These. Eat it. Eat it. You want one more? Now it's your favorite cookie. Eat it. Good stuff. Okay, tonight at magic is nothing strange to this monkey. He used to be Harry Houdini's assistant. I will throw the syringe up in the air. It will end up right here. And then I will make it disappear. Drum roll, please. Okay, from my hand on top of your nose. Here we go. And now, magic. Nobody knows where the orange is. Get out of here. Tiga. Mama. I'm teaching you to talk. Wait, this is the first word we've been practicing for 15 years. Let's try it one more time. Mama. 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 Go to Natiga, the talking penguin. You got no sense of humor. A lot of people writing me letters asking me how I train him. Well, you want to do your musical video, right? Ladies and gentlemen, something new for you here tonight, and we hope you enjoy it. Maestro, please. He hit the big times, he don't know what to do. I'm his friend now, if I end up like him too. And if I don't, well, I just arrive. Cause I like his red hair and his big lips too. He's my friend. We've been together a long time. Making money, acting funny, he's my friend. Making money, acting funny, he's my friend. Works all night long, but that doesn't get him down. In between the shows, he likes to fool around. When the sun goes down, he's ready to go. He's getting ready to do his own TV show. He's my friend. We've been together a long time. Making money, acting funny, he's my friend. Making money, acting funny, he's my friend. Hey, Rudi! Ulla! Ulla! Jeg har fyret hele banden. Jamen, du godeste, hvad så? Ja, så gør jeg det selv. Hvad siger du? Jeg siger, så gør jeg det selv. Meyerheim, sig noget.
Ja, så gør vi ligesom de gør i Amerika. Nu bringer vi nogle reklamer. Sig jolly til din cola. Hvad? Sig jolly til din cola. Hvorfor skal jeg det? Så gør jeg det selv. Jolly! Der er vist været ryddet. Mor! Mor! Har bordet slet ikke? Det var godt, min dreng. Men du børstede nu også altid bisserne i Colgate. FNMP med fluer. Jeg glemmer ham der.
Ja. Georg. Ja. Georg. Ja, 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 ja. Hvor er din ur? Har du gjort det frække? Nej. Bliver din kone sur? Ja, ja, jeg har ikke gjort det frække. Ja, jeg har ikke gjort det frække. Nej, nej. Du har heller ikke sagt, hvor du nu har gået og lagt dine tænder, sig nu frem, hos hvem du lærte. Ja, ja, ja. Georg. Ja, oh. Georg. Ja, ja. Du har sikkert glemt det, der hvor skoen står. Når jeg er smørsulten, snikker jeg en snuppers. Snupper jeg en snikkers? Snikker jeg en snuppers? Snupper jeg en snikkers? Her er det mig, der bestemmer. Når jeg er snisk, når jeg er susult, når jeg er snik, når jeg er... Og hvordan det kan være, men det skyld, det er fordi, at min bedste ven, Richard, han rejste 14 dage til Gran Canaria. Ja, det var allerede sidste sommer, han rejste, og så ude i lufthavnen, fordi jeg fulgte ham til lufthavnen, fordi så kunne jeg tage hans lille røde, det er sådan en bil, han har, kunne jeg tage med hjem. Og så opdagede jeg, da han stod ude i lufthavnen og kiggede sådan ned i sin tegnebog, fordi han skulle veksle nogle penge, så opdagede han, at nede i tegnebogen, der lå der sådan en lille, med fire, hvor der står på den ene, et kort, hvor der stod mødetid og sted. Det havde han glemt, om jeg kunne klare det for ham, mens han var væk. Selvfølgelig. Han er min eneste ven. Og bedste. Og det jeg skulle klare for ham, mens han var væk, det var, at Richard, han var oppe på hospitalet, der var han donor og kom fast hvert halve år. Jeg har godt prøvet det før, og det gør temmelig ondt, sådan lige når de stikker. Og sådan, men når det nu er ens bedste ven, så et løfte er et løfte. Så fløj Richard. Men se, hvad jeg ikke vidste, det var, at Richard han var ikke bloddonor. Han var sådan en donor, der leverer sådan, til damer, som ikke, men som så, og der er ikke noget sjov ved det, og så... Men det vidste jeg jo ikke dengang. Altså, jeg troede bare, at jeg skulle hen og give blod. Mødetid og sted, det stod på kortet. Så hen på hospitalet, afdeling F3, skilt, donorer, jeg går ind, nydelig ældre sygeplejerske, jeg lægger kortet, goddag, Richard Andersen, så er jeg klar med min halve liter. Så dame sygeplejersen, så hun smilede bare sådan op til mig sådan og sagde, nå da da. Jeg smilede jo så tilbage til hende og begyndte sådan at rulle det ene ærme op. Så sagde hun, nej, sagde hun, der er ledigt inde i aflukke nummer 14. Nå, det er måske ikke noget, de klarer herude. Det var det ikke. Så inde i aflukke 14, inde bag, der er sådan et, som man trækker, så man ikke kan kigge i et forhæng. Og derinde stod der bare sådan en briks, ikke? Og jeg ventede, der skete ikke noget. Hallo? Kunne man få lidt assistance? Hallo? Er der slet ikke nogen, der kommer en herrestemme ind i rummet bagved? Ikke så længe vi skal høre på dit rør, ikke? Så kom sygeplejersken farne sådan og trak det der forhæng til side og sagde, det kan de ikke være bekendt. Jørgensen har så svært ved at koncentrere sig. Så
så var det, at jeg opdagede sådan hen for enden af Brixen, der lugte sådan en brochure, ikke, hvor der stod, hvor hvordan man skal, der stod det hele. Der lå også sådan en bunke blade, ikke, med nogle billeder af nogle damer, som var i farve. Det, og... Nej. Det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Ikke mens Jørgensen sidder inde. Det kan jeg ikke. Så måtte jeg bare gå ud til sygeplejersken og sige, at det var ikke lige min dag i dag. Men se, der var hun vældig sød og sagde, at det skulle jeg ikke være ked af, fordi sommetider så lykkes det bedst hjemme hos en selv. Ja tak. Så gav hun mig sådan en lille kolbe, sådan lige om en prop, så det ikke skulle fik, jeg havde. Men da jeg så var på vej ud af døren, så kunne hun alligevel ikke lade være med at råbe efter mig. Ja, der kan jo ikke være en halv liter. Da jeg så sad hjemme hos mig, jeg bor i Brønshøj, da jeg sad hjemme hos mig selv, og med den der lille kolbe, så jeg brød mig jo ikke, kunne jo ikke lide, naboerne, de har sådan tynde vægge, kunne ikke lide os, men jeg havde jo ikke nogen af de der, i farver, og sådan, jeg havde ikke andet end trikotagesiden i dansk varehus, kan jeg. Og så sådan en, så den der lille kolbe, og så man er jo ikke nogen Robin Hood, og så et løfte er et løfte, så jeg tog mig, jeg kunne godt. Så vidste jeg, at nu måtte der ikke gå mere end 30 minutter, før det var hospitalet i hende. Så jeg styrtede ned til busstoppestedet. Bussen den var lige kørt. Styrtede tilbage igen. Tog Rikards lille røde bil. Det manglede bare. Syvende gang startede. Rødt lys på Tuborgvej, vejarbejde på Frederiksborgvej og Vedbæk Pilgaard på Nørrebrogade. 5 minutter før, så var jeg ved hospitalet. Ingen parkeringsplads. Så parkerede jeg en fodgængerovergang og prøvede at forklare betjenten alt det der med Rikard. Det tog lidt tid. Så endelig skulle jeg styrte ind til sygeplejersken og sige, værsgo, hun tog, da hun styrte ud, og jeg råbte efter hende, der er 30 sekunder tilbage. Så hørte jeg en herrestemme inde bagved, så tit, du stille menneske, det er ikke til at koncentrere sig. Det var Jørgensen, der sad alle. Så tog jeg hjem til Brønshøj. Og så ved man jo godt, så gik der de der 9 måneder. Ikke et ord. Så gik jeg op til sygeplejersken og sagde, jeg ved godt, at det kommer sådan set ikke mig ved mig. Og jeg har gjort min indsats, og det er ikke fordi, jeg vil inviteres med til noget. Men jeg må bare have at vide, dreng eller pige. Så sagde hun, det kunne man ikke sådan sige, fordi i 1 milliliter, der var der nok til mere end 100.000 børn. Man har fået familie. Det sætter sit præg. Nu kan jeg ikke gå forbi en barnevogn uden lige at kigge ned om det, jeg kender. Men det er også et stort arbejde. Jeg har ikke mange friaftener, fordi jeg sidder i forældrenævnet i samtlige vuggestuer i hele Brønshøj. Men det er jo ikke til at vide, i hvilken og i hvor mange også. Men så i går aftes op på Brønshøj Torv, sådan lige ude, der er sådan ostforretning, sådan lige udenfor, der så jeg ned i en barnevogn, så sådan en lille, som lignede, som snydt ud af næsen. Så da moren kom ud, så tilbød jeg, at jeg ville godt tage ungen i alle weekenderne. Og så kom hendes mand lige bagefter, og det var de vist ikke indstillet på. Og så nu har jeg ikke sovet særlig godt i nat, så her til morgen, der var jeg oppe på hospitalet for sidste gang. Så sagde jeg, nu er der bare én ting. Altså, hvor er det blevet af? Hvor er der bare én ting, jeg vil have at vide? Er det i Brønshøj? Så fik jeg det at vide. Hospitalet har gennem de senere år haft et nært samarbejde med en privat klinik i Salzburg.
kan de ikke sove om aftenen, så tag en halv time til tre kvarter før sengetid en normal dosis Erling Bundgaard. Prøv dobbeltvirkende Erling Bundgaard med flere umiddel... Hvad er det der for noget fis? Det er bare noget, du ser og finder på for at gøre nar. Ja. Do I still have a feeling I've seen your face someplace else? No, it's always been right here. Right on the top of my neck. Maybe you've seen me on television. Oh no, I've never been on television. See, is it all... Oh, all right. If I join you, I just dropped in for a little drink to settle my nerves before I go to work. Work. What sort of work do you do? I'm an airline pilot. Well, how did you get to be an airline pilot? I used to be a bus driver. But I quit. Too many drunks on the road. What do you fly? Oh, it's one of those big gray metal things with what you call it sticking out on the side. Wings? Are you an airline pilot? No, I've been pretty high in my time. Did you ever have any close calls as a pilot? Oh, yes, sir, especially since they moved the men's room to the back of the plane. I was on a flight from New York to L.A. a couple weeks ago, and the plane lost an engine. Oh, don't worry, it'll turn up. You know, there's a lot of pressure being a pilot, flying way out there and high in the air and all above all those white fluffy things. Clouds? You sure you're not a pilot? You know, at the same time it's quite a sobering thought and a very inspiring feeling to realize that there are hundreds of people on my plane all depending on me. And two, that I happen to hold their lives right in the palm of my hand. Det sagde jeg også. Jamen altså ikke, når du står der og drikker vin samtidig. Jeg drikker altid vin. Jamen altså ikke, når du reklamerer for mælk. Altså sponsorerne, de bliver tosset. Gør de det? Ja. Her. Det er ny energi. Det er mælk. Bio. Ja. Det er... dejligt. Bio. Det er ny energi. Her er det mig. No, it isn't underwear. See, my wife bought me a toupee for our anniversary, and I'd like to return it. Well, do you have it with you, sir? It's under the hat. Yes. Well, what model is it, sir? I don't know. I don't know what model it is. It's the crew cut with the widow's peak. Oh, our Mr. Wonderful model. Whatever you call it. Well, could I see the item, sir? I'll show it to you in just a minute. There's some people coming. Don't stir me. Just. Have they gone by? Yeah, yes, they've gone by. See, there it is. And, see, the problem is, I notice people on the street, they start laughing at me as I
come towards him, you know. Well, it certainly makes you look years younger. Thank you very much, sir. But see, they still laugh. And see, we went to this party, and I bent down to put some cheese dip on this cracker, and toupee fell into the cheese dip. Everyone quit having cheese dip. Huh? Maybe a laughing matter to you, sir. It's not. And the hostess started crying, and hostess? And the hostess, yes. And we spent about 2 hours trying to fish it out of the cheese dip. So anyway, I took it home and I put it in our washer dryer, you know. we have one of those with the windows, you know. And yeah, there's another problem. See, the kids like to sit and watch it. They like to watch it, well, go up. And see, they're mad because I'm returning it. You know? Would you want a full exchange? Oh, that's... Well, I like a straight man who didn't laugh. No, I don't want the full exchange. What I'd like to get is a real cheap one I could stick in the washer for the kids. Well, did you know your wife was getting it for you, sir? Well, I didn't. Well, looking back, of course, see, one morning she came in with this piece of paper and she told me to put my head on it, you know, and she traced my head, but she never told me what it was for, you know. Well, exactly. What is your main complaint? Well, the main complaint is it doesn't do what, you know, you say it's going to do. Well, that particular model is guaranteed to stay on in a hurricane. Well, I know it stays on a hurricane, but see, we're from Iowa, and you know we really don't get that many hurricanes. You know? Mainly, I want it to stay on when I go down for the cheese dip. Well, of course, if you wish to exchange it, we'd have to have the price tag. You're sure you worked with Jerry? Yeah. But our stuff wasn't this funny. I'll tell you that. Could I use your phone? Oh, for heaven's sake, yeah. Honey? Listen, you want to call the Hennessy's and ask them to look and see if there's a price tag in the bottom of the dish? Side Highway, then take the Cross Bronx Expressway. Hello. Hello. Wait a while. I'm either getting shorter or. Take a moment. This telephone booth. Well, why would he be standing up? I don't know. I don't speak that. I don't understand the language. I'm not very happy about this situation in any means. Why don't you just tell the elephant to leave? Give it a little poke.
Did you ever poke an elephant? Have you? No. And you know something? Hearts with a stethoscope. And this fella, he's going to find a very strange sound. He acts like he isn't quite satisfied. Why does she have a smile on her face? She went to the racetrack and her horse won, and she won $5,000. She talked a policeman out of the ticket. That's where she started? Yes. So she backed the car out of the garage without scraping it. What is the man in the statue doing? Oh, he's, like, looking back, and he has his a lid in his hand. And why is he looking back? Well, he's looking for the garbage can. He's throwing a box of candy to his girlfriend, who lives in the front, in the woods. What is the man in the statue doing? He stole the hubcap and thrown it to his other friend. Throw the hubcap. Stephen, what do you think she's doing? Well, she's getting ready to smack the bug on the window. She's holding something in her hand. Would you happen to know what that might be? It looks like a fly swatter. Matthew, can you tell me what she's doing? She's playing tennis with her boyfriend, and she's ready to serve. She's taking a bath, and I'm in the shower, and she's holding up her arm to wash under her arms, and she has a tennis. Oh, Cinderella, what a gorgeous gown you have, and your hat is so beautiful. May we dance every dance tonight? I would love to dance with you now. Cinderella, you dance divinely. Now, clock is striking. One. I've got to go. Two. I got to go. Four. Five. Six. I've got to go. Seven. Nine. Eight. Mommy, nine. I'll be back tomorrow. Why, stay. It's cold outside. No. 11. 12. Next, Christy McNichol tells us about a fascinating reunion. There's a certain thrill about coming back to the scene of your childhood. We gave three young adults that exciting experience. 26 years before, they were caught by the candid camera. And we see them now and then. It all started in the creative nursery in Flushing, New York. These three kids were students. Now they're grown-ups scattered all over the country. We brought them back so they could share with us the experience of turning the clock back. By now, Barry Lappin is an interior designer, Jonathan Altman is a studio coordinator, and Stacy Rothenberg is a personnel recruiter. Now we watch three kids and one ice cream cone. You'll get yours. And no, I won't. You wouldn't. I wouldn't be a friend then. Okay. Oh, it took the whole thing. Can I have another? I'll be your best friend. No, you can't have another. I'll never talk to you. Just about to say. No. Come on, I'll be a real friend. All right, maybe he's getting another one. Can I have one bite? Can I have not one bite? Boy, I'm telling on you when he gets off the phone. Okay. Boy,
He almost cracked it. I would have done the same thing I did 26 years ago. I don't think I would have been any different. Hey, Charlie. Other than offering to the two ladies first, probably would have been the same. I probably would have been the same myself, although I would have taken smaller, more feminine bites. One more. And I thought that I'd give it to you. Okay. Are you sharing, son? Yeah. I'm not going to share to you because you had... The phonetic punctuation. You see, I have a system I call the phonetic punctuation. And that means that you add sounds to the punctuation marks. So anybody who understands the system will know what it is all about. For instance, a period sounds like this. I could put you on the other way when you do that. That's period? Well, it's your show. You can wherever you want. I don't know. That's the period. Then a dash is... Good. And an exclamation point is a vertical dash with a period underneath. Then the comma. Quotation are two commas. Now your left hand is the other way. Oh. Question mark is rather difficult. Question mark? Yeah. No, your isn't long enough. Oh. Anything else? Yeah, just a colon and the dash. A colon? A colon. I'm sorry. No. Okay. That dash, right? But what are we going to do it, or how do you sing these things? Well, you sing a song, and I'll do the punctuation mark, and then I will ask you to sing a song with the punctuation mark. Just get used to it. It's not all right. Okay, well, I finally learned it myself. All right. Remember the night? The night you said... I love you. Remember? Hey, now that's great. Now why don't you sing, and I'll try the punctuations. Maybe I can do it. I don't know. Well, I only sing for funerals, but... All right. Oh, you can kiss me on a Monday. A Monday is the best. Never on a Sunday, cause that's my day of rest. That's you know, sometimes it doesn't come out. It doesn't come out at all. Then you save it for the next time. Oh. Well, here goes. I'll try something, you know. Myself, I have to do this? How can I do it myself? Fly me to the moon. That's a good one. And let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. Good. In other words, hold my hand. You can get clean on this show. You sing now, Victor. You sing. I get I'm crying. Yeah. Maria, I've just met a girl named Maria, and suddenly that name will never be the same to me. The most beautiful sound I ever heard. Maria! Wonderbar, what a perfect night for love.
organ of music, shall we fly? shall we dance, shall we then say good night and mean goodbye? A female deer, red, me, a name I call myself, a long way to run, so, ladies and gentlemen, my name is Bobby Beresini, and this is a high-class monkey show. Now, who will be my first volunteer for tonight, huh? I'm looking for a volunteer. Come on now. One monkey will do just fine. Come on. We have a wonderful audience tonight. A volunteer I'm looking for? You're gonna be my volunteer. Get down here. You're gonna be my volunteer. Step right up here. Now, come on. Let me see what you can do. Show me. Come on, show me. Now, you're gonna be my volunteer. Get down here. What the hell kind of a chicken dance is this? Now, look, kid, I'm the boss. You're the monkey now. You're gonna jump. One, two, jump. Hey, you are looking at one guy from Italy. Yeah. Now, look, kid, I'm gonna show you what to do. Nothing to it. Look at here. Look at this, kid. Look at this. Okay, now for the next. Ladies and gentlemen. He thinks he's Tom Jones. You better cut it off, kid. You are looking at the boss. You stand up. I said, stand up. And come on now, folks, let's give him a nice round of applause. Come on now. Boy Art. Don't laugh, sir. You're gonna be next. Here we go. We're gonna do something special for you folks tonight. We're gonna do magic. Now, magic is nothing strange to this monkey. Why, he used to be Harry Houdini's assistant. I will throw the coin up in the air. It's gonna end up right there. And then I'm gonna make it disappear. Maestro, drum roll, please. Okay, watch this, folks. From my hand on top of this monkey's nose. Here we go. Pay attention. On your nose. Close enough. And now for the magic. Nobody knows. Look, Nick. He took me out. Smell. Door. Ooh, lad, så hold dog din kæft. Jeg skal kunne læse lovgansen her. Stor i smart. Det var dog utroligt. Jeg læser lige nøjagtigt, hvad der står her i slogansen. Stor i slam. Så hold dog kæft, Ulla. Hvordan fanden skal jeg kunne læse det her, når du siger det her griner? Jeg læser lige præcis, hvad der står i slogansen. Så tig stille. Stor i smart. Slank i livet.
know what I mean? Yeah, I'm not pretending. I really am dumb. You are? Yeah, I am. You know, and what's more, I'm proud of it. Dumb is beautiful. You're proud of being dumb? That's right. Mm. I mean, now, did you ever stop and think, who are all the people that cause all the trouble in the world? I give up. Who? The smart people. Smart people. That's right. And who are the scientists and the statesmen and the generals who run all the government, make all the wars, and the dumb people? No, the smart people. That's right. And another question. Look at air pollution. I mean, who invented the cars and the machines that cause all that? The smart people. The smart people. Yes. Yes. And what's the major problem confronting today, confronting our universities in, like, the smart people. You know, I never thought of that. That's because you're dumb like me. She's so right. Yeah, that's right. Yes, and then there's the overpopulation crisis. Well, now, you just wait a minute and hold on there, Goldie. Mm-hmm. You can't blame that on the smart people. I mean, dumb people have just as many babies. Yeah, but they can't count them. I know that. I'm with you, Goldie, but what can we dumb people do about this thing? Well, now, this is the question we all have to stick together. Yes. I said that before, yes. Didn't I? Probably when I heard it. Go ahead. In fact, you just formed a national organization. Organization? Yes. Why did you cheer up? It's called the DDA. The DDA? Dumb Dumbs of America. Oh. Yeah, it costs $5,000 to join, and we never have any meetings. You don't get membership. No membership. It's catchy. Membership privileges. You don't even get a membership card. Well, gee whiz, a person would have to be real dumb to join an organization like that. Exactly. That's how we weed out all the undesirables. What did you say? I said that's how we weed out all the undesirables. You said that just the same as you did the first time. That ain't being too dumb. Well, doesn't your organization have any activities at all? Yes, we went and did a... We went and pulled what? A dumb march. A dumb people's march in Washington. And what happened? Flyvende Ajax. Med salmiak. Gør rent som en hvid tornado. Look up for Nødat, look up for Haribo. Den er god. Hør, det er ikke Haribo. Shhh.
di Alambo, da goli fagollot laf, da hengo jemino tando, a sen haf. A good day, Christoph. Hello, clock four and clock back. Ach, wenn ich von Nuss. Sit. Aber nur hör, ja, fantastisch, Dolly. Ah, sit. Ja. Und früher bewahren wir, wenn dir war Heller Schnoll an deine Streubigs dir vorbanken, nicht hier, wa? Yes, my boy. What does you have in your taste, Kudel? Hier, Gott, sieben, die schnuppelnde Chat-Power-Discount-Gruppe. Aha. Was hier, das ist so wie... Oh, in Sikar! Ja, da war ein Firmenmehrbild, das war ein Toy-Messina. Ja, Bella, Seele und Alter! Hat ich noch ein Tenneme? Something to time, Will? Ja, ein lille Hotdog. Oh, ja, mein warme Elegance. Ja, der ist Squeezy-Wild. Ja, Tobaksplanter, das Skier ist gut, Gott, ja! Hat ich noch einmal ein Sellrühe? Nein, nein, die ist willkommen, bar die Osserrühe auf einmal. Hat ich noch ein Osserliebhörnstus? Ja, die klar hat hier den Golfost. Den Golfost? Ja, da Erdenholer. Ja, der Herr, der in Zigartöner. Er hat nur so ein Rühost. Das gut an die wäre Emmentaler. Ja, Herr Osel, das duftet dem. One moment. Ein richtig gammel Federer. Wer ist denn da, ne? Ey, wofür zieht mir das Mabernspädago? Die hast du den ganzen Simultanskar geholt. Wer blieb ja verschreckt? Ja, lieber Christoph, den erklärt, das ist klar. Hat ich glemmt, dass ich ein spürs Kampfverordnung hier habe. Ein Spike, ein Swim-Business, I have here. Ja, so ein geiler Biskuitenspiral, wa? Ja. Mit mein Andy Böhmann-Poch. What else does you have in your tent today? Na, die Förser nur übers Tell. So kann man ja zu denken von die gamle Dei Kornsilon von Landbohäuskohl. Oh, ja. Ja, det er en af den slags udtalelser, der får mig til endnu en gang at drømme om at jage dem langs Riminis uberørte strande. Ja, eller for at sige det på en anden måde, en nat med dem, det er som at danse kinddans med Rakel Bækkelund på Virum Apotek. Jeg er helt ophidset. Kan jeg ikke få et kanonslag? Et kanonslag! One moment! Ja, lille Christoph, det bliver 7:35 med det hele. Det er jeg slet ikke råd til i det lange løb. Hvad er det, du vil i dag? Gør de raketter? Nej, ikke hvis jeg kan blive fri. Kom der, Ronald Reagan og Gorbachev, de var at købe restpartiet i går. Ja, the rest of the party. Efterlod de ikke bare en enkelt lille neutronbordbombe? No, my boys. Gud, det er sådan en dejlig måde at slippe af med sine nytårsgæster på, så ødelægger man ikke bordpølten. Ved I hvad, så lad mig lige her afslutningsvis få en sådan en hundehøm-høm. En hundehøm-høm, så gerne. Tak som videre. Vær så nærmest. Tak for det. Har de ikke en kunstig? Nej. Lille Christoph. Lille Christoph, vi fører kun den ægte vare. Das echte Gewehr! Wer in Werten war doch die? Ah, der war was nie Lin-Chineser! Das Stockwerk-Reisermang! Ja, der hat einen den Gormutter! It goes against 12! Und der ist auch derfor! Komm her, Hennip!
Det er også derfor, at jeg har det godt til dem her. Sådan, så skal de se. Vil de have den? Hovsa. Hvor er vi to i godt humør? Og så lige på en stus. For når den hvide ø sidder en gammel mø. Nu bliver jeg så eksalteret. Kunne vi ikke trække en nytårsknald og snakke? Og så lige på en stus. This way. Jeg føler mig som venuseksuel. Venuseksuel. Og husk så, hvis de vil have en hvid jul, så vask i velo. Passe lige på en dusk. Ja. Nu står det her inde i knarten noget, som jeg gerne vil fremføre i anledning af, at det lakker mod anden. Ja, så oversætter jeg til kinesisk. Ja. Da jeg gennem flere år... Og af egen fri vilje har konstateret... At de bare helt tosset med et langt knald. Lus, sjøger der var to riste pølser, sine kasser. Der lagde mig i håbet om, at de aldrig ville vende min rigtige butikskæde ryggen. Højre klap. Og række dem denne hjemlavede bordbombe deluxe på årets sidste dag. Jamen. Og det vil jeg nu gøre, så lad os tre gå sammen om det sidste knald i året. Hvad var det? Ni ud af ti kvinder bruger lusk. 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 Otte ud af ti kvinder bruger. Og så i min alder. Jeg forstår ikke, hvorfor han ikke har tilmeldt dig, Henri. Jamen, kære Henri, det var vist noget med den nye retskrivningsbog. Åh, oh, Gud. Retskrivningsordbog. Jeg ved det godt. Mayonnaise med jod og æg, roast beef med rust i. Jeg forstår ikke, hvad det skal gøre godt for. Det var vist noget med din folkelige image, popularitetsskrig. Popularitet? Jeg er så populær, som jeg overhovedet kan blive. Jeg forstår bare ikke, hvorfor jeg skal stave alting forkert. Nej, men det nye talepædagog, han skulle være excellent ekspert i den folkelige talefason. Ja, men han kommer for sent. Jeg hader, når folket kommer for sent. Margrethe, jeg hører Tummelund ude i Folkemarkedet. Det må være ham. Min kære, tro mig på mit ord. Folket er nær. Faren er stor. Oh, hvem banker på min dør? Oh, hvem banker på min dør? Oh, hvem banker på min dør? Spørg Margrethe spændt. Det er nemlig lære dig, hvordan det taler dansk med sig. De tunge mand skal bukke leg. Et dag, hvor folk kan stemme. Ej, Nanna Daisy.
Goddag, goddag. Så de er altså min nye talepædagog. Ja, ja. Helt lige og uden krøller, Master Gyle. Nå, kan de godt lide min frisyr? Nå, den har jeg sgu ikke hørt før. Den var fandme meget god. Ej, hvad der var, altså, hvad der var. Skal vi se at trykke den af, ikke? Trykke hvad for en af? Ja, altså starte, begynde, ikke? Trykke den af, mand. Oui, naturellement. Ja, ja. Så slå lige ørerne ud, ikke? Og jeg tager noget poesi med til dig, ikke? Nu skal der høre. Altså, jeg bor til leje på Hawaii i restaurant Den Gyldne Reje. Så er det dig. Ja. Jeg bor til leje på Hawaii i restaurant Den Gyldne Reje. Nej, Henri, nu taler jeg ligesom dig. Hvad er der, søster Stang? Altså, nu bliver du sgu nødt til at slå parasollerne ud, ikke? Parasollerne? Ja, ja, du må ligesom lukke op for, hvad der rører sig i livet, ikke? Jeg vil lukke op for dem. Jeg vil lukke op for dem. Jeg vil lukke op for dem. Så er Margrethe spændt. Luk op, luk op i Danmarks navn, i den hvor folk kan stemme. Luk op for Tårn og Roses havn, i den hvor folk kan stemme. Jeg bliver hos dig en kaldte nat, for jeg vil nære dig, min skat. Er smider mod og slør og hat, i den hvor folk kan stemme. Hvad der med, Daisy, giver dig ikke et piv? Hvad? Hvad? Ja, ja, et væs, ikke? Et hiv. Ja, et bøv, et honk, et su for fanden. Gud, det kan jeg da ikke. Min mand er her jo. Nej, nej, jeg mener bare på cigaren der, ikke? Nå, var det bare den? Ja, det var... Det var straks bedre, det var bedre. Lad dig være, Daisy, det her, det tegner altså til en kold tyrker, ikke? Nej, det var dog kedeligt. Ja, ja, lad dig være. Jeg tror altså, jeg bliver nødt til at tage dig med ud til folket, ikke? Men hvornår skal jeg derud? Men hvornår skal jeg derud? Men hvornår skal jeg derud? Spørg Margrethe spændt. Du skal herud endnu i dag. Daisy, jeg ligger inde med en 25'er på lommen, ikke? Ja, ja, så skulle vi to ikke smutte ud og slå røven igennem stråhatten, hva'? Nå, interesserer de mig også for hattekreationer? Nå, den der er fandme heller ikke hørt før, den må sgu også mærke. Nej, ved du hvad, jeg synes, vi skal se at komme afsted, ikke? Op i karetten, ikke? Jeg tror, krammersjukkerne, det vil klog en omgang, når vi kommer fister rundt om hjørnet med kalesje ned og det hele, ikke, man? Ja, men jeg tror desværre ikke, at det kan lade sig gøre. Åh, knald, man. Nå, ja, ja. Men det har været en meget inspirerende lektion. Skal jeg se dem snart igen? Skal jeg se dem snart igen? Skal jeg se dem snart igen? Spørg Margrethe trist. God skær, du ikke nikke nej. I det hvor folk stemmer. Og du og jeg skal sammen med dig. I det hvor folk stemmer. Du skær og tær, du koster ham. Og kravle den og gjerne skur. Jeg tager dig gerne ved forstå. Husk til ferien. Kodiak Instamatic. Vi vil meget, meget gerne have lov til at synge en madrigal for dem. Ja, det er en madrigal, der er skrevet i 1700. Og jeg vil godt lige sige til dem, der eventuelt ikke skulle vide det, at en madrigal, det er en elskovssang. Ja, ja. Og jeg ved, det er meget, meget sjældent, at de har lejlighed til at høre en elskovssang. Så ja, det er faktisk lige så sjældent som at høre skyggebilleder.
Ja, så derfor så vil vi meget, meget gerne have lov til at synge en elskovssang for dem. Den er meget, meget spændende og meget, meget æggende 1700-århundredes elskovssang. Så den vil Lisbeth nu synge med sin elgamle, spændende, æggende 1700-århundredes stemme. Og den hedder Jomfruens vise yndling. Ej, det var vist ikke helt rigtigt, vel? Nå nej, Jomfruens ynglevise. Det var sørme meget bedre. Ja. Mon du kender en jomfru, hvis dommen er så hård, som forløses, når nat og gal trillerne slår. Skulle jeg blot en ungers ven, kæk men forladt, lytte stift til en nat og gals fløjt i et krat. Skulle jeg blot en ungers ven, kæk men forladt, lytte stift til en nat og gals fløjt i et krat. Men tiden er knap, til snart dagen vil gry. Min nattergal sang fra din dom, der må fly. Undskyld, hvad var det? Nå, der. Jeg hørte det godt første gang. Hvad du står og laver? Ja, det er nattergal på flugt. På flugt? Ja, på flugt. Hvorfor det? Ja, fordi du synger. Nej. Nej, jeg mener, fordi den føler sig udkonkurreret af din sang. Det er meget interessant, synes jeg. Skænk mig derfor, kære jomfru, din dyrebareste skat. Skænk din gunst til en nattergals fløjt i et krat. Claus, hold så op med de dumme fuglelyde. Nu har vi hørt det, men kan du ikke bare synge den sang? Jamen, jeg troede, jeg skulle synge nattergallyde. Åh, hold dog op. Nå, jamen altså, i øvrigt så sang du pragtfuldt. Lad være med at skifte emne. Ja. Jeg ved godt, jeg synger pragtfuldt. Men du ødelægger det hele tiden med dine pip-pip og dine gok-gok. Og dine... Jeg har ikke sunget gok-gok. Nej. Jeg sang pip-pip. Jamen, hvad er forskellen? Jeg har fandme aldrig sunget gok-gok. Gok-gok. Jamen, det er da rigtigt. Ja, gok-gok. Hvorfor siger du gok-gok hele tiden? Fordi jeg aldrig nogensinde sunget gok-gok. Nej, men altså... Gok-gok, er du rigtigt? Gok-gok. Hvad er gok-gok for noget? Gok-gok, det er en pelikant. Ja, det er en pelikant. En pelikant? Ja, en pelikant. Jeg tror, vi er en mindre forsamling her, der kunne tænke os at vide, hvordan den ser ud. Nå, en pelikant? Ja. Det er en årlig en med en kæmpe. Jeg ved sgu ikke, hvad det er. Okay, Claus. Nu synes jeg, vi skal synge sangen, så synes jeg, du skal holde op. Jamen, jeg har ikke problem. Jeg kan ikke ordene. Nej, men det har jo aldrig forhindret dig før, vel? Okay, Claus, hør nu her. Madrigalen, som du sagde før, den er fra 1700-århundrede. Der var der mange mennesker, der ikke kunne læse, ikke? Og så fandt de på sådan nogle lyde, de kunne synge i stedet for, altså... For eksempel balalaj, ikke? Balalaj? Nej, hold nu op, altså. Man kan godt synge balalaj smukt. Balala, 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 balala. Kan du gøre det? Så kan du. Ved du hvad? Det slår lige ned, mand. Den her sang, den er som skam til dig, Claus. Du kan jo heller ikke læse, vel? Okay. Ej, Claus. Nu skal du bare synge balala smukt og følelser. Man gider ikke høre alle de der Claus-pipse. Jeg ved godt, det er... Nu ved jeg slet ikke, om jeg kan fortsætte. Ja, min krop er fuldstændig polariseret og hysterisk. Hold nu op. Hvad var fanden med god? Den skal jeg aldrig glemme. Hold nu op, ikke? Det var et af de der geniale øjeblikke. Hold nu op, Claus. Ja. Skænk mig derfor, kære jomfru, din dyrebareste skal. Skænk din gunst til en nat og gals fløjt i et krat. Skænk mig derfor, det var nattergalfaren. Ja, der kom lige fiste hen over trætoppen, og så så den nattergaldatter. Nej, hvor er du irriterende, altså. Pip, pip. Claus, hold nu op, ikke? Du ved jo, at godt, de baller laver forkert. Altså, jeg gider ikke stå, jeg forsøger at formidle en smuk kunstner i stand med sådan en klods ved siden af mig, altså. Nu må du tage dig lidt sammen, ikke? Altså, dine baller er for tunge, for klodset og for dumme. Det skal forestille at være en elsker, der synger til en skøn ung jomfru, ikke? Ja. Altså, prøv at sætte dig i elskerens sted, Claus. Nej, hold nu op. Ja, altså nu siger vi, at du er den skønne unge elsker. Ja, det må da altså undskylde med. Hvorfor griner du af det? Ja, altså, jeg tror nok, hvis vi skal lege, at du er en skøn unge elsker, skal vi mobilisere alt den fantasi, vi overhovedet har her på stedet, ikke? Okay, altså, nu tager du dig sammen, ikke? Altså, der er en masse mennesker, der tror, at du er skuespiller. Du er godt til at gøre et eller andet ved det, ikke? Altså, så er de fandme gået forkert.
Altså Claus, du er den smukke unge elsker, du synger til den skønne unge jomfru. Vil du så stille dig op og sige balala, balala, balala? Eller vil du stille dig op og sige balala, balala, balala? Okay, okay. Jeg vil selvfølgelig sige balala, la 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 la. Ligegyldigt, hvad fanden du så var. Hey, jeg lærer dig aldrig. Til på mark og i engelsk. Lisbeth, undskyld. Nej, undskyld. Jeg ved godt, det er din sang. Undskyld. Jeg retter det nu. Papa? Jeg retter det nu. Tak. Var det bare det, du ville? Ja. Må jeg så godt søge? Ja, ja. Okay. Tak. De på mark og i enge med elverpigers dans vil være knøs med sin tøs nyde mig stangens glans. Lisbeth, hvad er der nu? Nu du ved jeg godt, du bliver stik trodsen, det er fordi... Nej! Jamen, nej, lad nu være. Jeg ved ikke, hvornår jeg skal balalære. Hvad siger du? Jamen, nej, men det er meget nemt at grine af det. Jeg ved ikke, hvornår... Jamen, altså, jeg ved godt, hvad det er for nogle balalære, jeg skal balalære. Og alle folk, de er klar over, hvad det er for nogle balalære, jeg skal... Jeg ved ikke, om jeg skal balalære i det her vers, eller om jeg skal... Jeg tror, det er løgn. Hvad siger du? Ja, jeg står bare og snakker lidt med publikum, mens du ævler. Jamen, det er bare fordi, jeg... Nej, du kan ikke finde ud af, hvornår du skal balalære. Nej. Hvad er det her nummer? Hvor mange skal vi sige? 5.000 gange, og du har endnu ikke fundet ud af det. Ja, det er sgu da, fordi du ikke har fortalt mig det. Ja, du forstår ikke, hvad jeg siger. Jamen, så lad mig sige på den her måde. Jeg ved ikke, om jeg skal balalære, mens du synger om jeres, eller om jeg skal balalære. Du skal balalære, sådan som vi har aftalt, ikke Claus? Jamen, prøv at altså, kaste dig nu ud i det. Det har jo kunnet lade sig gøre. Du skal balalære smukt, yndigt og følsomt. Nu. Nej, ikke nu, når jeg synger. Jeg til på mark og i enge med elverpigers dans vil der knøs med sin tøs nyde mig stangens glans. Skænk mig derfor, kære jomfru, din dyrebareste skal. Skænk din gunst til en nattergals fløjt i et krat. Skænk mig derfor, kære jomfru, din dyrebareste skat. Skænk dig hovedet i brusten, for lidt i din krat. Sponsorens budskab. Jamen, jeg vil ikke. Her er det mig, der bestemmer. Hvorfor gør du det så ikke selv? Fordi der står, at det skal være en dame. Ja, mangler lidt i siden. Så. Gør minusdage til plusdage. Yep. Powerful and graceful flyers in the world. They only have two problems. They can't take off and they can't land. Which for a bird can be two real serious problems. Tower to Goody Flight 125, prepare for takeoff. Oh no, not another takeoff. Keep flapping! Keep flapping! Flap! I've been trying to take off for 50 years. Oh boy, I'm gonna get it. Now, here we go. Here I'm up. I'm down. It's okay. I'm up. Oh boy, I'm nuts. Okay, this is it. No more kidding around. This time I'm gonna do it. I'm really gonna do it. Look out. Oh, maybe I'll just walk. All right, so big deal, I can't fly. But will you check out these wings, honey? Hello, hey, this is great. Oh boy, look how high I'm flying. Well, that's enough for today. I don't want to push it. Let me see. Maybe I can find a good takeoff point up here. Oh, not the water. Oh, look out! Let's mull this over. No, I'm pretty sure it would be a good idea not to take a chance on this. I think I'll just stay down here and do my Prince Philip imitation. Ah, but once they do get up into the air,
They fly with a majesty unequaled but by only a few feathered creatures. They utilize their 7-foot wingspan to soar regally in awe-inspiring flight, sometimes for distances of thousands of miles. And there's a good reason why they stay up in the air for such long distances. They're absolutely terrified of coming down. Tower to Goonies, cleared for landing. Ja, nu har du ikke været med i Gæt og Grimasse, men, men du har sådan set været med i samtlige optagelser af Dansk Naturgas. Har det ikke på nogen måde præget dig selv? Næh, det har fandme været grof og sidde på en stud. Ikke noget med at stjæle mine virkemidler. Nothing to stole my working Michael. Du skulle hellere købe dig en kunstig bregn. Og melodien var af Rosalind, og teksten var skrevet af hendes mor. Nå, lille klokkeblomst, her er lidt til støvfanget. Ja, goddag, lille fru Christoph. Nå. Jeg kan se, at I er blevet barberet. Ja, min mand kan bedst lide det på den måde. Det er jo en dejlig butik, de har fået banket ned her. Ja. Har de købt den af gartners far? Hvad var det? Det var den gamle gartner. Skal vi forplante os? Det kan vi sådan sige godt. Jeg har selv taget potte med. Ja. Den er dekoreret af Picasso. Nå, ja. Så behøver vi jo ikke at tænke på kunstgødning. Ja. Sidst, lille Christoph. Ja, hvad med her? Sidst. Hvad er det dog en voldsom mand? Ja, jeg er den gamle, brutale kæmper. Nå, hvad har vi ellers i tasken i dag? What does we have in the chest today? Jo, denne gang er der... Ja. Man skulle næsten tro, de kommer for at lede i en grav. Jeg kan godt sige dem, denne gang er der rent alvorligt virkelig tale om koncentreret guf. Ja. Det er den sidste nye type fuglefrø. Flyv, over Furesøens. Og det kan de lige vågne på. Og teksten var Hildur Thermobylæ, Ip, Kæsø, Fru Christoph. Far, Kurt. Jeg har også lige på en stus. Ikke sandt, lille frøken klokke? 16, 48 og 7. Aha, det var en af de svære. Jo. Hvad er det, der er sort, har 4 ben, siger miau og spiser bolser? Det er en søde lille kat. Ja. Bravo. De har vundet en aften på kaffebar med Gyrt Løftqvist. De tænker sgu da heller ikke på anden end telefonsex. Nej, de ringer, vi spiller. Sådan en quiz har jeg da været med i før. Nå, hvad nummer blev det?
Øbrugtal 81 Ytun. Ja, men de har også sådan en dejlig nummer. Aha, ja, ja. Ja, what does we more have in the taste today? Åh, det er vel ikke, det er vel ikke. De behøver ikke råd så højt, det er sgu det nogle døve nælle. En hver kan se, det er en brændende nælle. Åh, ikke stamme, ja. Alle gode gange tre. Det var de, sådan elsker at sige evighedsstudent, tror jeg. Åh, ja, ja, de har vel ikke, de kan vel ikke lige tænde lidt. Jo, er de med på en ilder? Nå. Det kan man kalde fyrtræ. Nej, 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 nej. Asketræ. Oh, men ved I hvad, nu kom jeg til at løbe. Ja. For min advokatvirksomhed skal jo også passes. Ja, ja, ja. Det bedste forsvar er et møggreb. Ja, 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 ja. Så får de det sidste guf for i dag. Hvad siger de? Åh, oh, ja, ja, ja. Farvel med dem, gamle ven. Farvel, lille fru Kristoff. Og fru den Klokkeblom, kan nu hilse Peter Pan? Ja. Og nu ikke noget med at gå ud i nat. Bliver de fat i den? Ja, ja, ja. Ja, farvel, lille Kristoff. Ja. Og tak for krydderurten. Nå, ja. Den kvinde, hun gør mig overfølsom. Du skal ikke give mig urter uden nogen krydder i. For det synes jeg er noget værre svindler. Vi er blevet skubbet til. Mig, Kælling? Vi er blevet skældt ud. Vi er blevet... Ja. Ja, man kan jo ikke være venner med alle. Hvad durte, hvad døste dårte?